Sikke en kamp. Hvad så sammen, velkommen til endnu en af de her sådan agtige fodbold-chat-videoer, kald det hvad man vil, som jeg altså laver her på kanalen. Jeg lavede en med United i mandags, var det, som faktisk fik rigtig god respons, og af den grund tænker jeg også, at jeg selvfølgelig har lyst til at lave en igen med netop Chelsea versus Liverpool-kampen, der er altså blev spillet i går, Supercup-finalen, hvor Liverpool desværre, for mig som Chelsea-fan selvfølgelig, vinder på straffespark. Jeg har lige blazeren tændt i baggrunden, fordi at det er pissevarmt her, herinde hvor jeg sidder. Men jeg håber ikke det, altså jeg har lige testet, det forstyrrer ikke det meste på mikrofonen, så det skulle ikke være noget problem. Så jeg vil egentlig bare lige lave en, fordi kampen er bogstaveligt talt for mig, mens jeg sidder op til det her, er kampen lige slut, som i netop lige slut. Jeg har lige så hurtigt set Liverpool løfte trofæet, og så begyndte de at synge You'll Never Walk Alone, og så slukkede jeg egentlig for det, og tænkte, først og fremmest tænkte jeg skal i seng, men så tænkte jeg, nej, ved du hvad? Jeg synes sgu, igen, jeg har bare en masse ting, jeg gerne vil ud med omkring kampen. Sådan nogle tanker og måske nogle frustrationer et eller andet sted, jeg har omkring det. Så jeg tænkte, hvorfor ikke? Lad os bare lige få den optaget hurtigt, inden jeg skal i seng. Fordi jeg skal faktisk ret tidligt op i morgen, så lad os bare hoppe direkte i gang med det. Det bliver altså ikke sådan den største sådan analytiske video, det her. Det bliver egentlig bare lige mig, der sådan kommenterer lidt på det og kommer med mine tanker, som sagt, og så videre. Så først og fremmest, lad os egentlig bare tage den, som det kommer. Kampen starter, og vi ligger igen, synes jeg, virkelig, virkelig godt ud. Ligesom vi gjorde mod United. Altså, vi kommer med det der høje presspil, som vi også havde virkelig meget succes med mod United. Til at starte med i hvert fald. Spiller faktisk en virkelig, virkelig god første halvleg generelt. Faktisk vores første halvleg var perfekt næsten. Altså, der var næsten ikke noget at komme efter. Generelt så kommer vi bare ud med så meget energi, og det synes jeg bare er fedt at se, at vi lige blevet smadret 4-0 af United. Og så skal vi møde et hold, der bare har en endnu stærkere offensiv. Nok den bedste i Premier League. Måske sammen med City i hvert fald. Og så står man der og tænker som Chelsea-fan, okay, vi kommer til at få test den her kamp. Men så alligevel, så angriber vi det bare som om, at vi har absolut ingen frygt for at tabe kampen. Og først og fremmest vil jeg bare lige sige, at det synes jeg var virkelig, virkelig positivt at se. Og så er det altså, at vi kommer foran 1-0 med Giroud også. Og vi har generelt rigtig mange gode aktioner. Vi rammer igen overlæggeren, har en masse afslutninger, vi får sendt afsted. Der er ikke noget, der bliver halvfarligt, noget, der bliver sådan, ja, okay, det kunne godt have været bedre. Men generelt, så ligner vi et hold i første halvleg, der virkelig er ude på at sige, vi har noget, vi skal bevise, vi skal ud og vinde den kamp her. Og det var virkelig, virkelig positivt at se. Også den holdopstilling, vi sætter i dag, er nok næsten, med et par få undtagelser, den bedste holdopstilling, vi kan stille fra start af, efter min mening. Så lad os bare lige starte med at gå over spillerne, sådan generelt. I første halvleg i hvert fald. Kepa, han var stærk. Mohamed Salah har den der friløber, hvor Kepa, stærk hånd, kommer lige ned og redder den. Generelt hele forsvaret synes jeg faktisk spillede rigtig, rigtig godt. Suma kritiserede jeg meget i sidste video, for at ikke se så god ud mod United. Jeg synes, han gjorde det fantastisk i dag, Suma. Han var virkelig en fornøjelse at se. Christensen igen. Jeg synes faktisk, jeg er virkelig positivt over at se AC. Faktisk bare, han spiller bare som om, at han bare er vant til at stå på det hold der. Så det er virkelig, virkelig fedt at se. At spille kun til, han stepper op i dag, gør det virkelig godt. Og Emerson spiller faktisk også en fornuftig kamp, synes jeg, ikke så meget at komme efter der. Og så kommer vi altså til Kante. Altså, I'm sorry to say, den mand, han er fuldstændig vant. Den mand, han er gal. Altså, han styrer showet fuldstændig. Hele kampen igennem, og specielt det første halvleg. Og så har han altså også, fordi vi prøver den her holdopstilling her i stedet for sidste kamp mod United, spillede vi jo 4-2-3-1. Nu spillede vi 4-3-3, som jeg synes var langt, langt bedre, for det var også det, vi primært gjorde sidste sæson, hvor man havde Kante, Jorginho og Kovacic. Hele midtbanetrivende i dag var, altså, der var absolut ingenting at komme efter. Jorginho igen, det har med her på bagsiden, den her trøje her endda. Han er fantastisk spiller. Jeg elsker Jorginho. Og Kovacic spiller faktisk, i hvert fald i første halvleg, virkelig, virkelig godt også. Vores angreb, jeg var sindssygt glad for at se Pulisic start for en gang skyld. Eller for en gang skyld, ja, det er vi lige for. Men han kommer ind, og han gør det så godt. Lægger op til Giroud's mål, har virkelig meget energi. Og han scorer så godt nok også til 2-0, men målet bliver korrekt annulleret for offside på ham, desværre. Giroud scorer, og for mig er han nok også vores, han kommer nok til at være vores main man, fordi jeg er stadig ikke helt overbevist med Tammy, synes han mangler tid. Michi, altså, jeg ved ikke rigtig, hvor jeg har ham henne, men Giroud, du ved, du kan stole på ham et eller andet sted. Du ved, han er erfaren, og han har det, der skal til, så jeg synes faktisk, at Giroud, han i hvert fald kommer tættere på at cementere sin plads i startopstillingen i dag, og Pedro i dag, kæmpe arbejdstest, altså, hold kæft, og spillede han godt. Han var over det hele på banen, synes jeg, og angreb og forsvaret, og han kom bare med de der løb lige ned bagved, hvor Liverpool nogle gange havde bolden i angreb, så kom Pedro lige ned og vandt bolden tilbage. Generelt var der meget få ting, man kunne komme ind på holdet i dag, som der faktisk var negativt, synes jeg personligt. Så har vi
Så igen, slutter første halvleg af rigtig, rigtig godt, og altså, jeg skal være ærlig indrømme, da Pulisic scorede til 2-0, der flytter jeg op af sofaen. Jeg sad bare, åh, kom nu, åh, Captain America, og så videre. Og så sagde jeg bare, at dommeren stod sådan her. Så tænkte jeg, for fuck's sake. Så det var lidt træls, men Pulisic, han i dag, altså på den præcision, han gav i dag, så er jeg bare endnu mere spændt på at se ham fremover spille for os i hvert fald. Så virkelig, virkelig positivt der. Så generelt første halvleg. Altså, ud fra den første halvleg, så tænker man bare, der skal fandme gå meget galt, for at vi faktisk ikke vinder den her kamp her. Det går der så. 2 minutter inden i anden halvleg, så scorer Mané. Firmino faktisk lige blev skiftet ind, og jeg sad og tænkte, at Firmino blev skiftet ind, så tænkte jeg, ja, okay, det bliver farligt det her. Hvad gør han 2 minutter senere? Ligger op til Manés mål. Og så havde Liverpool faktisk generelt sådan næsten et kvarter, føler jeg, bare en periode, hvor, eller i hvert fald 10 minutters tid, hvor de bare pressede på fuldstændig, hvor jeg følte, okay, altså det var virkelig tit, at jeg følte, at de havde, der så vi de der problemer igen, vi havde ligesom mod United, hvor der er for meget plads imellem kæderne for vores vedkommende af, og vi får slet ikke forsvaret ordentligt. Det er som om, at vi er fuldstændig rundt på gulvet, efter at de har udlignet til 1-1, og spillerne slet ikke aner, om de skal gøre sig selv næsten. Det skal der virkelig, virkelig, virkelig strammes op ved, fordi hvis Liverpool måske havde været lidt mere skarp i den periode, så kunne de have bakket sig foran på 2-1, så havde vi haft et kæmpe problem. Vi får lige styr på det, og vi får faktisk en masse confidence tilbage. Spiller rigtig godt igen i anden halvleg generelt. Vi får Mason Mount ind, vi får Ross Barkley ind, og vi får, vi får Tammy Abraham ind op foran i hvert fald, så får vi også Tomori ned i forsvaret. Det vil jeg kommentere så meget på. Men alle tre spillere, vi får ind i dag, synes jeg faktisk gør et fornuftigt indhop. Jeg synes, at Barkley spiller en meget fin kamp. Ikke noget, hvor man sådan ligefrem råber hurra for det. Man kan stadig se, at Barkley, jeg synes bare, han mangler nogle offensive kvaliteter for at ligesom være helt på det topniveau, som han kan være. Men han har potentialet, og han gør det fint nok i dag, synes jeg. Men jeg er stadig langt fra overbevist om, at I ved, han er sådan den, der skal tage os til det next level. Vi så det i preseason, så forhåbentlig så skal han bare lige i gang i hvert fald. Så får vi Mason Mount ind. Og det var kæmpe fornøjelse at se Mason Mount komme ind. Han har sindssygt meget energi, den dreng. Har en afslutning, som Adrian redder. Og generelt rigtig mange fine aktioner med nogle lige de der små lækre afleveringer her og der. Og så han er sådan, altså, det er lidt vildt, for han er kun 20 år og kommer ind i en finale for Chelsea. En af sin første kamp for Chelsea nogensinde. Og så spiller han egentlig som om, at han hører til der. Så det synes jeg var virkelig, virkelig fedt at se. Og så har vi så Tammy Abraham op foran. Og igen, så han vinder straffesparket for os. Om der var straffespark, det synes jeg, jeg vil sige, hvis det var Liverpool, der havde fået det straffespark mod os, så var jeg sgu nok, været sådan et dommer. Så jeg synes, den er lidt tamt givet, men selvfølgelig, den kan være svær at se for dommeren, men om der var straffespark, det synes jeg måske ikke, der var, for at være helt ærlig. Men han vinder straffesparket til os, kan man sige, om der var det eller ej. Så har han en chance jeg mener faktisk, det var helt hen i forlængelse spilletid, mener jeg, det var. Hvor den bliver spillet ind foran til ham. Jeg mener, det er Pedro, der afleverer den, og han skal faktisk bare sætte foden på, hvilket han også gør. Men i stedet for, at hvis vi har målet her, så i stedet for, at Abraham skyder den ind her, så skyder han sådan, jeg ved, bag målet, faktisk helt ved siden af. Fuldstændig mistimer sit skud på den bold. Og så er han selvfølgelig også den, der brænder straffesparket. Det vil jeg ikke klandre ham for meget for, fordi ved du hvad, straffespark, det kan gå den ene eller den anden vej. Det er ikke noget, han skal have. Altså, det er ikke noget, han skal slås ud af. Det, at han så ikke scorer på sine chancer, det er selvfølgelig ret vigtigt, når han ligesom kæmper for at blive vores main striker over Giroud. Så lige indtil videre er jeg altså mest overbevist af Giroud som vores angriber. Hvis vi skal egentlig gå over Tomori også, som der blev skiftet ind i forsvaret. Jeg synes, det var lidt, jeg var faktisk lidt overrasket, da det var, men jeg har hørt noget med, at AC måske var sådan lidt småskadet, så man ville ikke risk ham. Jeg synes faktisk, Tomori han gjorde det skide godt. Han så virkelig sikker ud på bolden. Havde faktisk, jeg kan ikke virkelig huske, at jeg kan ikke komme på en sådan bare en lidt stor fejl, han laver. Jeg synes generelt, han stod rigtig stærkt dernede og havde faktisk styr på det meste. Så kæmpe cadeau til ham også. Og det er jo bare fedt at se, at vi har faktisk, at vi har både Sumar, som der stepper op i dag, AC, der har gjort det godt indtil videre, Rüdiger, som vi ved er vores bedste forsvarsspiller, og så Tomori, der faktisk går ind i dag og viser gode takter. Vi ved, at vi har 4 forsvarsspillere lige nu, der faktisk alle sammen er i stand til at levere gode præstationer. Det synes jeg, det er virkelig, det giver mig sgu gode forhåbninger for fremtiden i hvert fald, så det synes jeg er virkelig, virkelig fedt at se. Men ellers, ja, den går desværre i forlænget. Liverpool scorer, Mane igen.
godt mål, det må man give dem. Vi får så straffesparket udlignet til 2-2, og igen så føler jeg igen, ja, vi sidder på det, i hvert fald i anden halvleg i forlænget. Det er også der ligner et hold, der vil kreere mest, og vi kreere faktisk også flest chancer, har nogle få afslutninger fra sendt afsted. Det bliver aldrig rigtig sådan helt farligt, men alt i alt synes jeg, at vi spiller en god kamp, og at den så går i straffesparks konkurrence. Jeg har lavet et tweet med det, hvor jeg siger, og det står jeg ved, at straffesparks konkurrence er simpelthen bare en af de mest modbydelige måder at afgøre en kamp på. Men det skal jo gøres, altså, ja, ellers så kan du blive med at spille golden goal i 100 år, eller du kan flippe en mønt, altså. Det skal jo gøres på en eller anden måde, og nogle gange så vinder man, nogle gange så taber man. Bogstaveligt talt med straffesparkskonkurrence, fordi det er ofte bare en 50-50. Så jeg synes, at vi taber der, det gør det måske lidt, det rammer måske lidt mere hårdt, fordi, ja, det, når man var så tæt på. Men på den anden side, så gør det mig også, altså, det giver mig lidt mere optimisme for fremtiden i hvert fald, fordi i stedet for, at vi går ind i dag, jeg var klar på i dag, at vi ville gå ind til den her kamp her, og vi ville bare få smæk, altså. Men at vi så alligevel faktisk kun taber i en straffesparkskonkurrence mod et hold som Liverpool, synes jeg er virkelig, virkelig motiverende et eller andet sted, og sådan lidt, igen, jeg ved ikke, jeg leder efter et bestemt ord, men I ved, hvad jeg mener, altså det gør en lidt mere sådan forhåbningsfuld og forventningsfuld for fremtiden. Det viser, at vi kan sagtens spille med på det niveau, altså det skal slet ikke komme ind på det. Jeg medgiver, at måske var Liverpool ikke lige i højeste gear i dag. Jeg synes faktisk ikke rigtig, Liverpool spiller en sådan fantastisk god kamp. Nogle af deres spillere gjorde det godt, men sådan en spiller for eksempel Mohamed Salah, som du forventer skal kreere det, synes jeg manglede til tider i dag. Og det er ærlig kritik. Det er ikke mig, der sidder og hater, bare fordi jeg er Chelsea-fan, men det tror jeg også selv mange Liverpool-fans vil give mig ret i. Så generelt er det jo ikke fordi, at Liverpool spiller op til det niveau, vi ved, de kan, men derfor synes jeg stadig, det er fedt at se, at vi som Chelsea, med det hold, vi stiller op med, som langt fra er noget, man tænker, wow, den er også bakket røv, alligevel faktisk spiller fuldstændig lige op med Liverpool, og i største del af kampen, vil jeg gerne være ærlig at sige, faktisk spiller bedre. Så alt i alt synes jeg bare, det er positivt at se, at der faktisk, altså, igen, at holdet rejser sig på den måde, de gør, efter at vi lige har tabt så stort i åbningskampen til United, hvor alle sammen begynder at snakke om så, nu kører Chelsea, nu får de bare. Ja, nu går det galt, og nu får de en lortig sæson, slutte uden for top 10, og det muligt, jeg ved ikke, hvad fanden jeg har hørt. Men at vi så lige går ind bagefter og siger, hey, på det her, vi kan sgu godt spille fodbold. Så jeg ved, at det bliver en svær kamp på, jeg kan ikke huske, om det er lørdag, vi spiller, i hvert fald i weekenden mod Leicester. Men hvis vi fortsætter det spil, vi har her, så skal det nok gå godt. Jeg føler stadig, Frank Lampard, han er den mand, der skal tage det her hold til the next level, altså, I ved, hvad jeg mener, altså, det er ham, der skal føre os frem. Han skal bare, igen, han skal have tid, og han skal have lov til at arbejde med de her spillere her, fordi det er fandme ikke en nem opgave, du har stillet en træner, der har bogstaveligt talt et års professionel erfaring før. Alt i alt, det var sådan set bare det. Igen, good game. GG VP til Liverpool. Man kan ikke komme udenom, at det er jo ikke fordi, at jeg skal sidde her og sige, at det er bare pisse ufortjent, at Liverpool var så forfærdeligt. Selvfølgelig spiller Liverpool jo også en tilstrækkelig god kamp til, at de kunne vinde kampen, sjov nok. Altså, hvis de ikke har spillet godt, hvorfor skulle de så vinde kampen? Selvfølgelig spiller Liverpool en fornuftig kamp, men jeg føler egentlig bare som Chelsea-fan, at der er så mange positive ting at tage med her, og det gør altid ondt at tabe først og fremmest en finale, og så på straffesparkskonkurrence, den måde, det sker på, det er forfærdeligt. Men jeg synes simpelthen, at der er ingen grund til, at vi lader os slå ud af det her. I stedet så skal vi faktisk sidde på den, og kigge på den anden kamp og sige, wow, vi var alligevel så tæt på. Og det kan næsten kun love gode ting for fremtiden. At Tammy Abraham så lige er den spiller, der skal brænde straffespark, det er selvfølgelig ærgerligt. Og jeg fik med det samme, jeg fik bare flashbacks til 2013, hvor vi også taber Supercup-finalen på straffesparkskonkurrence. Dengang var det til Bayern München, hvor Lukaku han brænder det sidste straffespark, og Bayern München altså vinder kampen. Igen her, man kan ikke lade være med at sidde og få lidt sådan det vibe, vel? Men et eller andet sted selvfølgelig, altså det, igen, Tammy, han har brug for tid, og der er ikke nogen grund til, at man afskriver en spiller, der scorede, var det 25 mål i Championship i sidste sæson. Der er absolut ingen grund til, at man begynder at smide ham af helvede til, at smide på porten og sige, Tammy, du hører ikke til her. Altså, giv nu knægten en chance, fordi han laver nogle gode indhop, og med den rette træning og med den rette tiltro til ham, som jeg specielt håber, at fansene vil give ham, fordi det har jeg fandme ikke meget forventning til, at de gør. I hvert fald ikke alle de der lorte fans på Twitter, fordi hold kæft, dem er der fandme mange af, når man går ind på Chelsea's Twitter-profil. Men generelt sådan,
hvad kan man sige, dem på stadion og så videre, selvfølgelig skal altid klappe af ham, når han har bolden, og lad være med at buge ham og sådan noget. Det tror jeg heller ikke, at de typerne, der vil gøre, men han har brug for tid, og med tid, så kan han blive en fantastisk angriber. Igen, det var simpelthen bare lige det, det var bare lige mig, der ville sætte ordene på det. Det var, igen, det var måske det mest analytiske. Jeg kunne godt lide igen at fordybe mig lidt i det, men jeg føler egentlig, at jeg kom rundt, fint rundt om de punkter, jeg ville i hvert fald. Så alt i alt, jeg er positiv som Chelsea-fan, og jeg er sikker på, at hvis vi fortsætter den her retning, vi kører nu, så kan det kun gå den rigtige vej. Jeg håber fortsat, at det her det er noget, I vil se mere til på kanalen, fordi jeg synes faktisk, det er pissefedt at lave igen. Det er ikke fordi, jeg skal sidde bare sådan hver gang, at Chelsea vinder en kamp. Lige så snart vi slår sådan en skåndtorp ud i Carabao Cup, men jeg bare sidder og laver sådan en video, og bare siger, åh, kom nu, vi er de bedste, og imod det. Det er jo ikke det, det skal handle om. Men sådan nogle kampe som i dag, og ligesom mod United for eksempel, sådan noget der, hvor jeg har brug for at komme ud med nogle tanker omkring det, synes jeg faktisk, det er virkelig fedt, at jeg har den platform til at gøre det, og hvis det er noget, I nyder at se, jamen, så er det bare, altså, så er det perfekt jo. Så igen, lad mig fortsat høre i kommentarfeltet, hvad I mener om det her. Jeg tager imod alt kritik, det ved I. Og hvis der er noget, jeg vil sige, Kraus, det er noget pis, og Kraus, kunne du ikke prøve at gøre det her, jamen så skriv det selvfølgelig på en ordentlig måde, men jeg læser det hele, og jeg tager det virkelig til mig. Så ja, mere at sige end tusind tak, fordi at I så med alle sammen. Hvis I nød videoen, så glem selvfølgelig lige at gå ned og smid like på videoen. Subscribe, hvis I vil se mere. Og vi ses.